Vi skal i den her lille film se lidt på faner inde i browseren, i Chrome-browseren på en Chromebog. Og jeg har her 4 faner åbne op for oven. Der er fagportaler inde ved Gyldendal, og så har jeg en fane med DR's forside og en med DMI hver, og så er der også noget med Danmarks Statistik her. Hvis jeg vil have en fane mere, så kan jeg trykke her, og så kan jeg så skrive den adresse ind, jeg nu gerne vil have ind. Det kan for eksempel være, at jeg gerne vil have personaleintra på Laguneskolen, og så trykker jeg enter, og så bliver jeg så tilbudt at logge ind. Lukker jeg lige den ned igen. Lad os nu sige, at jeg gerne vil, jeg bruger fagportaler inden for Gyldendal rigtig meget, når jeg skal tilgå mine forskellige ressourcer. Og det er faktisk noget, jeg gør hele tiden. Så den vil jeg egentlig gerne have altid er til stede for mig. Jeg går op for oven her på selve fanen og laver et højre museklik, eller for dem, som ikke har nogen mus på Chromebogen, så skal de ramme med 2 fingre. Og så får man den her lille menu frem her, og der kan jeg sige fastgør fane. Så bliver den sådan en lille heroppe. En af tingene er, at det her kryds, der er ved de andre, det lige pludselig forsvinder. Det vil sige, at man kan ikke lige pludselig lukke fanen ned. Det er rigtig rart, at den hele tiden er tilgængelig så. Den fylder heller ikke så meget. Det kan også være, at det er fraværsregistrering eller andre ting, jeg bruger meget ofte, at jeg kan med fordel fjerne det her kryds og få dem til at blive lidt små, så de er der hele tiden. Den her menu heroppe, den har flere forskellige andre menumuligheder. Man kan duplikere en fane, så man kan få en ny fane på den samme website, hvis man skal lave en lille ting. Man kan også lukke fanerne, og så kan man faktisk også genåbne lukkede faner. Det er en ting, man skal være særlig opmærksom på. Mange tror, at når man bare har lukket en fane, at så er adgangen til fanen væk, og så kan andre ikke se, hvad man har lavet. Men det er ikke tilfældet. Jeg prøver lige et eksempel her. Se, jeg har 3 sider her, og jeg lukker dem ned. Det var Danmarks Statistik, det var DMI hver, og det er DR. Så går jeg ind her, så ser jeg genåbne lukket fane, så kom Danmarks Radio, og genåbne lukket fane, så kom DMI hver, og jeg siger genåbne lukket fane igen, så kom Danmarks Statistik igen. Så man kan altså ikke skjule sin aktivitet ved bare at fjerne fanen. Hvis man gerne vil skjule sine aktiviteter, så skal man være lidt på forkant, og så skal man over i de her 3 ikoner her under hinanden her, og så skal man vælge inkognito-vindue, nyt inkognito-vindue. Det gør jeg lige. Se, så kommer der denne her sådan spionagtige ting frem med hat, og der mangler måske lige et skæg. Herinde, når jeg lukker den ned, se, der er de er væk. Der kan man ikke rigtig gøre det samme, og når jeg lukker det væk her, så bliver det ikke registreret på computeren her, hvad jeg har lavet. Der kan man ikke igen komme ind og få fat i det. Til gengæld sider ude på nettet og netværksadministratorer og andre onde mennesker har stadigvæk mulighed for at have adgang til, hvad man har lavet. Så det er ikke nogen 100% beskyttelse, men det er i hvert fald en beskyttelse mod, at man lige umiddelbart kan få fat i det bare ved at sidde ved folks computer. Ja, det var det.